Velkommen til Channel CRM, en ny generation af CRM-systemer. Alle brancher kan få udbytte af Channel CRM i form af en større bundlinje og en bedre service over for sine kunder. Uanset om man er inden for salg, marketing, service, konsulentvirksomhed, HR-virksomhed, business to business eller business to consumer, ja kort sagt alle brancher kan få glæde af Channel CRM. Channel CRM har den samme brugerflade på alle platforme, uanset om man kører Windows, Mac, smartphones eller tablets. Samme brugeroverflade giver en meget kort læringsproces og dermed kortere vej til succes. For at komme på sin Channel CRM installation, indtaster man simpelthen sin bruger-ID og password og trykker på login. Man vil så blive mødt af velkomstskærmen i Channel CRM, og her har vi så en række forskellige menupunkter til de forskellige funktioner i systemet. Man får en lille alarm, hvis man trods teorien ikke har nået alle sine ting, jamen, så får man lige at vide, at der måske ligger nogle overskredne aktiviteter, og man kan kort komme til at se dem her. Det kan være telefonkald, man ikke har nået at få afviklet i tiden før i dag. På forsiden af Channel CRM har man konstant overblik over sin hverdag. Man kan blandt andet få at vide, hvilke aktiviteter vi har i dag. Det kunne være, at man havde nogle telefonkald og et møde. Og holder vi musen hen over aktiviteten her, kan man få en kort indsigt i, hvordan indholdet er på de enkelte aktiviteter. På næste statistikting, dashboard her, kan vi se, hvorledes aktiviteterne har fordelt sig på mødetelefonkald og e-mail aktiviteter en måned tilbage i tid, og lidt frem i tiden her også. Det giver således et godt overblik over, hvad man bruger tiden på. Salgstrakten er et udtryk for, hvilke salgssager man har i sin pipeline, og den er så delt op i forskellige faser. Måske nye sager her, som er orange fra 0 til 19% sandsynlighed. Vi får måske lige at vide, at der er 45.000 her, som ligger i mellemsegmentet, og ca. 36.000 kroner her, som er på vej til at blive lukket. Det ligger ret langt i salgsprocessen. En kort og hurtig overblik over, hvorledes salget fordeler sig i forecastet. Klikker vi på salgstrakten, kan vi komme ned og se mere detaljer omkring de enkelte salgsforecast ting. For at få et overblik over, hvilken virksomhed jeg arbejder på og bruger mest tid på, så kan jeg simpelthen se hernede en listning af, hvilke virksomheder jeg arbejder på, og trykker jeg på grafikken her, vil jeg komme ned direkte til bloghuset og kan se, hvad det er for nogle ting, jeg bruger tiden på, og det er således en meget nem måde at komme til at se, om der eventuelt er tidsrøver virksomheder, hvor man har mange aktiviteter på, men hvor der måske ikke er så stor omsætning på. Her kan vi se de største salgsmuligheder, jeg arbejder på i øjeblikket, så det var måske en god lejlighed til at gå ned og kigge på, om man nu også har en næste aktivitet på tingen. Her har vi to viser, som her står oven i hinanden, men den viser en blå viser og en grøn viser, der viser, hvorledes aktivitetsniveauet har været i fortiden, og hvordan det er planlagt i fremtiden, så man kan se, om man har en udvikling eller holder en jævn kadence i sine aktiviteter. Hvis jeg for eksempel vil søge et firma frem i Channel CRM, så kan jeg simpelthen trykke på firmaknappen heroppe og skrive for eksempelvis Fona, bare som eksempel. Og det fortæller mig så her, at jeg har ikke Fona i systemet. Og jeg kan så automatisk slå op i CVR-registret, og jeg kan simpelthen trykke ja her, og Channel CRM går så videre til CVR-registret og søger efter alle virksomheder, som hedder Fona eller ejet af Fona, og jeg kan ganske enkelt klikke på den enkelte virksomhed, og så kan jeg simpelthen tage den ned, og uden at bruge tid på at taste og med mulighed for fejl og alting, har jeg nu fået virksomheden ned i Channel CRM med CVR-register, CVR-nummer, telefonnummer osv. Og jeg kan straks begynde at indlægge de første aktiviteter på systemet. Der er endvidere også kommet branchekoder med videre ned i Channel CRM. En hurtig og nem måde at få oprettet sine virksomheder i Channel CRM. Hvis vi går tilbage til dashboardet, forsiden her, jamen der kan vi for eksempel se, at jeg har nogle forskellige aktiviteter her i mit system, og går jeg ned på en virksomhed med mange aktiviteter, bloghuset for eksempel her, jamen så kan jeg få et overblik over stamdata på bloghuset, deres adresse, postnummer, by, vores relation til virksomheden, om det er en kunde,
om det er et prospekt, et emne, en leverandør eller hvad det nu måtte være. Har jeg haft flere aktiviteter på den her virksomhed, som jeg har i det her tilfælde, så kan vi se alle de sorte aktiviteter her. Det er afsluttede aktiviteter, der har været noget korrespondance, der har været møde, der har været udfaldelse af dokumenter, telefonkald osv. Og jeg har så også en overskredet aktivitet her, som jeg måske skulle se at få taget stilling til. Hvis virksomheden ringer op, Blokhuset ringer op til mig eller andre i virksomheden, så kan jeg simpelthen trykke på aktivitetsnoter heroppe, og vi vil så liste op hele historikken og indholdet af tekster på aktiviteterne i en lang liste. Det er således meget nemt og hurtigt at se historikken for alle i virksomheden, når en kunde ringer ind, og det er således muligt at give en rigtig god service, uanset hvem der tager telefonen i virksomheden. Går vi tilbage her til Blokhuset, så kan vi måske oprette en ny aktivitet på Blokhuset. Så kan jeg trykke på ny aktivitet, og det kunne være, at jeg skulle have et telefonkald. Og jeg kan så trykke her, at vi skal måske ringe og aftale et statusmøde. Og jeg skal bare tage stilling til, hvornår det skal være. Jamen, det kunne være en gang her i den 5. oktober eksempelvis. Det er Peter Jensen, vi skal tale med derude. Og jeg ønsker måske lige at tilføje lidt mere uddybende tekst på det her møde, som jeg skal huske at tale med ham om. Så kan jeg skrive det her med det kunne være noget omkring nye priser og planer for fremtiden. Et fritekstfelt, hvor man kan skrive hvad som helst, man må gøre på det. Det eneste, så skal gøre her til sidst, det er at trykke gem på den her aktivitet. Og går vi over til forsiden igen her i Channel CRM og kigger på to-do-listen, så vil vi naturligvis se, at hvis vi går ind og kigger på alle aktiviteter, jamen så vil vi kunne se her, at den aktivitet, vi lige lavede ind her før, det var, at vi skulle ringe og aftale møde, og det har vi så liggende her. En nem og hurtig måde at komme til at få en oversigt over sine aktiviteter. Det var en kort gennemgang af Channel CRM. Vi henviser til de øvrige videoer på vores hjemmeside, hvor man går i detaljen med en række af de andre funktionsområder i Channel CRM. Tak for nu.